Øjeblik. Sådan, så er det lukket her. Sikke en blæst, vi har herude. Men ja, vi skal nemlig arbejde med vinden. Og lad os prøve at se, hvad vi skal ind på her. Vi skal selvfølgelig prøve at se på, hvorfor blæser det. Og der er man nok nødt til at vide noget omkring højtryk og lavtryk. Vi skal også prøve at se på, hvilken rolle at temperaturen spiller. Ja, for at vide, hvorfor det blæser, så er vi nødt til at vide noget omkring højtryk og lavtryk. Og det kan vi gøre på det billede her. Vi kan se, om dagen, når solen skinner, så bliver jorden varmet op. Og det betyder, at den varme luft stiger til vejrs. Og når det sker, så vil det, sige, at luftmolekyler simpelthen begynder at stige til vejrs. Og jo flere, jo mere kan man sige luft, der stiger op, jo tættere koncentration bliver der heroppe af luftmolekyler. Så vi kan tydeligt se på billedet nu her, at op i skyen heroppe, eller op i toppen af troposfæren, der har vi en tættere koncentration af luftmolekyler, end vi har nede ved jordoverfladen. Og derfor får vi heroppe et højtryk, og hernede ved jorden, der har vi så et lavtryk. Det højtryk, vi har heroppe, eller alle de luftmolekyler, der er samlet heroppe, de er jo presset sammen, og det skaber så det her højtryk. Og det betyder, at de vil gerne søge væk. De vil egentlig gerne søge hen til et lavtryk. Men de kan jo ikke søge ned, fordi temperaturen gør, at luften stiger op. Så derfor bliver det, som vist på billedet her med de pile her, skubbet ud til henholdsvis højre og venstre, op i toppen af vores troposfære. Så de søger hen til et andet lavtryk. Hen til områder, hvor der er færre luftmolekyler. Og det er faktisk den tur her fra et højtryk hen til lavtryk, at der giver vind. Det er simpelthen luftmolekyler, der flytter sig, som skaber vinden. Det vi videre kan se her, det er, at som pilen viser her, at luften fortsætter mod et højtryk, som er skabt ned ved vandet. Og det er faktisk fordi, at temperaturen som ned ved vandet, som er kølet ind på jorden, den får luften til at trække sig sammen. Så hernede har vi også en tættere koncentration af luftmolekyler, end vi har heroppe. Og det samme over den anden side herovre. Og det højtryk, vi har skabt hernede, det vil også få luften til at bevæge sig. Så det vi opnår her, det er faktisk, at temperaturen gør, at luften stiger til vejrs, skaber et højtryk heroppe, og et lavtryk hernede selvfølgelig. Højtrykket vil gerne søge over til et lavtryk, så det er nødt til at søge væk. Og på grund af køletemperaturen ved havoverfladen, så trækker luften sig sammen, det skaber et højtryk hernede, som så kan man sige suger luften herfra ned. Og det højtryk her, det vil igen søge hen til et andet lavtryk. Og så får vi faktisk skabt sådan en sløjfe her, at vinden der kører i rundt her i sløjfen. Den vind der er heroppe, den oplever vi sådan set ikke. Det er vinden nede fra for eksempel fra hav til land her, sådan behøver det ikke altid være. Men det er den vind her, at vi oplever som blæst. Det eksempel, jeg lige viste lige før, det kan man også se i et lidt større perspektiv her, sådan globalt set for hele jorden, at her hvor vi har ækvator midt på jorden, der ved vi godt, at der er varme, fordi der står solen lige inde på. Og det betyder, at vi har et lavtryk, som står her, ækvatorielle lavtryk. Og det får vores luft til at stige op. Det skaber så, at luften vil bevæge sig ud til hver sin side. Og på samme måde, så vil det så på et tidspunkt synke ned. Det bliver afkølet og finder ned til et her subtropisk højtryk. Og så har vi sådan en sløjfe, der kører rundt her, den
det kører rundt her, og det gør det så også syd for ækvator. Men hvis vi bare prøver at bevæge os nordpå, så vil vi se, at den luft, der kører op ved ækvator, den kører så rundt og ned igen, og indgår så en anden sløjfe her i et andet system, som bevæger sig nordpå langs med havoverfladen eller jordoverfladen. Og det er den, der rammer Danmark sydfra, den vind. Så man kan se, fordi den er lidt bøjet her, det kommer jeg tilbage til, hvorfor den er det. Det er den vind, som sådan en sydvestenvind, som ofte møder Danmark. Og som også påvirker vores havstrømme, det man kalder golfstrømmen, som egentlig er en stor havstrøm, som kommer helt over fra Karibien, og som fører varmt vand med ind mod Danmark og Europa, kan man sige her, Nordeuropa. Som giver også et noget mildt klima. Inden vi går videre, så kan jeg selvfølgelig lige spørge os selv, om heroppe på Nordpolen, er der et højtryk? Eller et lavtryk? Det kan I jo lige overveje. Lige for at vende tilbage til det, jeg snakkede om før med den varme vind eller luft sydfra, så kan vi se på et vejrkort her over Nordeuropa, hvor vi netop har den her varme luft, som kommer ind her mest sydfra, og vi har et højtryk liggende her. Og man kan sige, at det er, som ofte så giver højtryk faktisk sådan et fint vejr. Vi kan også se her, det har vi også her med høje temperaturer. Hvorimod lavtryk, som ligger her til venstre, det kendetegnes ofte ved, at det giver et ustadigt vejr, som betyder regn og sky og blæst og lavere temperaturer. Og ustadigt betyder også lidt skiftende vejr. Og vi kan også tydeligt se her, at der hvor den varme front og den kolde front møder hinanden, der giver det regn, og man kan også se, der er lyn og formentlig torden i området. De her fronter, de tegnes på kortet her som de her blå og røde fronter, og de røde, det er varmefronter, og den blå, det er så koldfronter. Et eksempel på, hvad der sker, når varme og kulde mødes, jamen det er, at for eksempel på den tegning, vi har herop, så sker det, at den kolde luft, den kryber ind under den varme, og det hænger sammen med, at ligesom vi havde fra før, at varm luft stiger opad, og den kolde luft, den bevæger sig så under. Og der, hvor de mødes, der opstår så regn og lyn, kan man sige. Og herover der har vi jo et tydeligt billede fra den virkelige verden, hvor der netop er det samme fænomen her, at vi har varme på den ene side, og at man kan sige, det fine, klare vejr, det kan man sådan måske lige ane, og her, der kommer den kolde, eller koldfronten, bullerne med regn. Og det skal vi også lige se et filmklip med nu her. Her har vi et filmklip, som viser sådan en koldfront, der kommer ind, faktisk taget i Belgien, og hvis man tænker på det europakort, jeg havde vist lige før, så lå koldfronten faktisk lige dernede, på vej mod Belgien og Holland der. Og det filmklip her, det er optaget på en kyst nede i Belgien, hvor man netop kan se, at koldfronten kommer ind, og det er tydeligt at se, at der er lyn inde bagved. Fantastisk ser det ud. Når vi nu snakker om de her højtryk og lavtryk og vinde, er vi nødt til lige at komme ind på den her Coriolis-effekten. Og som I lagde mærke til måske også før på Europakortet, så kan man se, at de blå pile ved lavtrykket og de røde pile ved højtrykket, de ikke bare bevægede sig lige ud, men faktisk sådan buede eller ligesom kørte lidt rundt. Og det samme kan vi se her på de to billeder, jeg har med her. Vi har et højtryk her, hvor luften flytter sig væk fra, og det er det, vi snakker om aller i starten af filmen her, at luften i højtrykket, den er presset sammen, så den vil væk. Hvorimod, at hvor der er lavtryk, så er der ikke så mange luftmolekyler, så luften suges nærmest hen til lavtrykket, og det er det, der skaber vinden. Og vi kan se på det billede her, hvordan at de her pile, de buer. Og det hænger ganske enkelt sammen med, at jorden drejer rundt. Og det skal vi lige se i filmklip med nu også. Vindene blæser aldrig direkte fra højtryk til lavtryk. De bevæger sig altid rundt om højtryk og lavtryk. Det er på grund af Corioliskraften. Lad os se lidt på den. Hvis du står på ækvator, vil jorden dreje dig rundt om sin akse med 1.675 km i timen. Ved Danmark er hastigheden kun 1.000 km i timen,
fordi jordens omdrejningsbane er kortere end ved ækvator. Står du direkte på Nordpolen, vil du stort set ikke flytte dig. Hvis vi lader en måge flyve direkte fra Nordpolen til ækvator med konstant hastighed, vil jorden dreje rundt under den. Når mågen nærmer sig ækvator, har vi set, at jordens omdrejningshastighed bliver hurtigere og hurtigere. Det vil sige, at de punkter, mågen passerer, flyttes hurtigere og hurtigere mod øst. Fænomenet kaldes Corioliskraften. Den tilbagelagte afstand vil beskrive en bue mod højre. På samme måde påvirker Corioliskraften den vind, der strømmer ud fra et højtryk. Vinden vil blive afbøjet, så luftstrømmen omkring et højtryk roterer med uret på den nordlige halvkugle. Luften, der strømmer ind imod et lavtryk, vil også afbøjes. Derfor roterer luftstrømmen om et lavtryk imod uret. På vores breddegrader bevæger højtrykkene og lavtrykkene sig ofte fra vest mod øst og giver på grund af Corioliskraften vind fra sydvest. På et vejrkort viser isobarlinjerne områder med det samme tryk. Hvis isobarerne ligger tæt på hinanden, får vi stormvejr. Som jeg allerede nævnte i starten af filmen, så er solen med til at skabe de her højtryk og lavtryk. Når solen står op på himlen, så varmer landjorden op, og luften stiger til vejrs og skaber et højtryk. Herved har vi et lavtryk nede ved jorden. Luften bevæger sig så ud mod andet lavtryk, som vi har herude. Og vi nævnte allerede, at fordi at vandet er koldere end jorden, så trækker luften sig sammen her og skaber et højtryk. Og så fik vi skabt den her sløjfe af jorden, eller at luften kører i ring her, og vi oplever blæst fra havet og ind mod land, pålandsvind her. Det modsatte sker egentlig om natten, og det har så noget med temperaturen at gøre igen. Om natten er vandet varmere end landjorden, fordi det afkøles langsommere. Altså vand er bedre til at holde på temperaturen. Så derfor får vi et højtryk henover her, fordi at den varme luft stiger op her igen, nøjagtigt på samme måde. Og vi har modsat et lavtryk hernede ved vandet nu. Og kan man sige, det bliver nøjagtigt det modsatte billede. Og vi kan også se, at vinden skifter, og nu kører den anden vej rundt. Og det er simpelthen fordi, om dagen er det solen, der varmer jorden op, hurtigere end vandet bliver varmet op, men jorden om natten er hurtigere til at afgive sin temperatur, hvorimod vandet er langsommere og opleves som vandet varmere. Til slut her, så skal vi selvfølgelig lige summe op, hvad er det egentlig, vi skal lære her. Vi skal beskrive, hvad lufttryk er. Vi skal kunne forklare, hvordan det opstår højtryk, lavtryk og vind. Vi skal se en sammenhæng mellem lufttryk, temperatur, vind og vejr. Og det er jo faktisk noget af det, som jeg lige har gennemgået i filmen her. Så man kan sige, at det skal I, den viden skal I have tilegnet jer og kunne forstå. Og en af måderne, vi gør det på, det er, at vi skal lave en del forsøg her. For vi skal nemlig foretage enkle forsøg, som står her. Og det er måling af temperatur forskellige steder i lokalet. Vi skal registrere lufttryk, og vi skal foretage vindmålinger. Så må vi bare håbe, det blæser. God fornøjelse.